What the fuck? Det ser ud til, at den var blevet brugt. Den er har været brugt. Jeg har set for mange spøgelses. Nej, du skal ikke trykke på den. Du skal ikke trykke på den. Hvorfor ikke? Nej. Nej. Ja, den er blevet brugt. Den er blevet brugt. Det hele ikke kunne falde sammen. Jeg sørger. Det ser ikke ud dog. Jeg skal fandme ikke gå bag. Nå, jeg synes, det er meget, den koster.